Jamen, så kom da. Nå. Vil du ikke? Kom så. Oj, hvor er du dygtig. Så triller vi tilbage igen, inden du bliver sur. Ja, du bliver så sur. Nej. Jo, du gør. Jeg kan allerede sige nej. Du bliver så sur. Ej, ja, nu smiler du. Det skulle farmor næsten se. Ja, nu smiler du. Ej. Ej. Ja. Åh, ja. Hej. Ej.